Dag 8 coming up. Jeg skal faktisk lige se. Fuck, shoot. Nå. Som lovet. Jump to the... Oh god. Okay, var det ikke dem jeg gav, så... This is definitely not good, because that is killer bees. Hvor er vi hen? Kan vi helt derovre? Hvad var bjergs? Jeg kan se, der er et wormhole også. Der, og der! Hvad sker der for wormhole paradise? Så I kan se det. Killer bees! Jump in! Escape! Hvis den her bliver insane, den her, det håber jeg ikke. Han er rimelig insane nu. How do I get this upwards? Så ryger den ned. Jeg skal finde noget græs. Noget med hvad for sanity er. Pluk blomster. Det skal jeg plukke nogle blomster. Flowers, flowers, come to me. Det er et lysekort. Det her det er... Til at blive sindssyge af. Joke som vi. Kommer til flaff. Hey, der er også en sti. Den kan vi bruge senere. Se 100 på den. Nu er 510. Nå, jeg skal bare plukke masser af blomster, så går vi. De er allerede for det. 120, 25. Undskyld, der ikke bliver så meget wormhole exploration i dag 8, som jeg har lavet. Men jeg bliver nødt til at få det her sanity op. Hvad er det så? Vi laver den her. Hvad er det så? Og så stiger den automatisk også. Rart, alligevel. Skal vi bare lige pumpe den hele op? Jeg tror, de giver noget godt kys, når de nakker sådan en, men det har jeg ikke lige fundet ud af, hvad man gør endnu. Man skal fjerne busk eller sådan noget. Stupid bird, der er way. Jeg kan bare ikke fange den. Jeg synes, den er så der. Nå, 166.71. Nu er der også noget andet. Stupid gobbler! Hvad hedder det? Gud, jeg kan fange. Ja, nu tager vi fri. Okay, slap af, slap af, slap af, slap af, slap af, slap af. Vil du attack mig? Okay, så lad os lege, lad os lege. Klap nok, det er lige sur at sne den. Græs til dig, man. Det er jo bare mange killer bee hives til at... Det er ikke et ret sted. Hvad sker der for det? Bare bilat. 77, det vil sige, det er ret godt. Så ligger jeg ikke andet, så kommer jeg ud. Det er kun dem her, hvor de er sindssyge. Jeg tror, man kunne nu være med equipment og liv, men jeg ikke være stemt til at lage det. Ej, der er mange. Tænk på, det har den. Og så er der fandme æderkoppe. Du er der. No, stupid. Der var stupid, der var stupid. Jeg kan ikke klare to, jeg tror jeg simpelthen ikke. Jeg tør ikke. Jeg bliver nødt til at være forsigtig med det igen, ellers så er alt for god i slut. Det er 8, det er
slet ikke langt. Don't drop sanity. Nu skal jeg lige have noget på to. Så burde det ikke være sindssygt. I hvert fald en destin. Scheisse mig dyr! Og stien, den er også god, at vi har fundet den, fordi... Okay, det kommer simpelthen derned, men det bliver nat. Godt, vi har fundet stien, som sagt, fordi... stien, den fører tit hen til sådan nogle grise. De her grise, der kan man spørge deres hus. Funny as it sounds, it is fun. I've got a racket, so racket Ralph has out. Let's find a chunk of grass. Den falder altså hurtigt af, men he doesn't like that. Ja, så er det ikke fedt. We need to find you. Kan vi vist have sådan en hammer, for at jeg kan smøre? Det kan jeg ikke købe. Nå. Nå ja, vi har også masse blomster, det gør bare. Du skal ikke spise, du skal brænde dig. Jeg tager masser af det. Dead frog legs. Så der er allerede ikke så lidt af det, ikke? Men det der, det var den, der førte længst væk. Nu se, hvor den fører. Altså, hvis den fører lige derind, så bliver jeg allerede slagtet, tror jeg. Så må jeg bare lidt på det liv. Det må blive dagens udfordring. Tror jeg. Just gonna wait this out. Det kan da godt være, fordi han var blevet senere, han fik de hunde der. De rører mig stadig, kan I nok forstå. Fordi nu går det jo snilt. Ganske snilt. Ja, ja. Det er en god runde, det her, synes jeg. Det går godt. Det går fantastisk godt. Ej. Kan vi kan ligge på jorden og bare blikke. Det der potato-fælde, der gør det lang tid. Så. Nu skal jeg også være bæres igen. Danny, velkommen til. Tak fordi I så det. Adjø.